Verdens 7 førende industrilande slår nu en streg over Haitis gæld til landene. De såkaldte G7-lande besluttede i dag at eftergive Haitis gæld på grund af jordskælvet, der i sidste måned kostede over 200 indbyggere livet. Og samtidig bliver der herhjemme også skrabet penge ind til Haiti i det små. Også der, hvor man måske ikke lige skulle regne med det. Port-au-Prince og Prinsessegade 20 ligger i omegnen af 8.000 kilometer fra hinanden. Det står hårdt ned på sådan et samfund, der ikke har noget, jo ikke? I jukeboxen finder du da også mere vinkler end verdensmusik. Børn, der bliver forældreløse og forfærdeligt. Men da jorden skælvede helt derovre i Haiti, kunne det altså godt mærkes her. Jamen, jeg græd. Jeg bliver rørt. Det hørte ham Babaren også. Vi var sammen om få idéen, og så er der Arne, der har været primus motor for det, og som også optræder nu i dag. Og så blev i dag dagen, hvor det skal være anderledes at være stamgæst på Fablen. Det koster 100 kroner at komme ind, og de går ubeskåret derned til. Det er okay. Så bliver der også noget lotteri og sådan noget, hvor alle pengene også går ubeskåret til formålet, ikke? Det synes jeg er helt fint. Jeg har givet flere penge til det der. Haiti. Og i dag får de så ovenikøbet noget for dem. Det sørger Arne suverænt for. Har vi råd til at sidde her, så har vi vel også råd til at give et lille bidrag. Som der bliver samlet 1000 ind, eller 100.000 ind her i dag, det er jo ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om, at der bliver samlet ind, at der er nogle mennesker, der tager initiativ til sådan noget. Er det ikke meget godt lavet? Jamen, det var slet ikke vildt at lave det. 8.000 kilometer fra Port-au-Prince til Prinsessegade 20 er nogle gange kortere, end man tror. Ja, og værtshusgæsterne samlede i alt 9.200 kroner ind til Haiti.